Danmarks største naturpark bliver i dag en realitet, når borgmesterne fra Kolding, Fredericia og Middelfart sejler ud på Lillebælt for at fejre godkendelsen af Naturpark Lillebælt. De begiver sig ud på vandet fra Leveøje på skibet Aventura, og så vil Friluftsrådet overrække logo og diplom midt i Lillebælt, og borgmesterne vil sænke naturparkstenen ned i dybet. For os andre landkrabber er der mulighed for at få en smagsprøve fra Lillebælt, når de lokale fiskere sammen med politikere fra Naturrådet lander deres fangst. Det var en flot dansk vintervejr fredag formiddag, hvor det næsten var som sommer, bortset fra den meget lave temperatur. Men det kan en varm jakke og halterklæde jo gøre meget ved. Der var mødt en del borgere op til denne indvielse, og en af dem var herren i solens rampelys, der holdt en tale, før det hele gik løs på vandet. Så er Naturpark Lillebælt endelig blevet en realitet. Vi har fået Friluftsrådets godkendelse, og det er jo rigtig fantastisk. Jeg blev spurgt lige før om, hvordan den her proces havde været, hvor lang tid den havde været, og så siger jeg, at jeg kan jo godt huske tilbage for rigtig mange år siden, da man prøvede at få naturparken oprettet, og det kuldsejlede, fordi man sådan sagde, nu vil vi en naturpark, og så mødte det bare en enorm modstand rundt omkring. Den her gang, der blev processen startet lidt anderledes, noget mere involverende. Det blev startet for cirka 4 år siden, og det har så taget 4 år at komme hertil. Men til gengæld, så er vi jo også kommet hertil på en måde, hvor frivilligheden har været gennemgående, hvor lodsejere er positive over for det, hvor fiskere, de kan godt se, jamen det her, det giver gode muligheder, hvor alle mulige har været involveret. Så der er ingen tvivl om, at vi nu står med en naturpark, der vil gøre Lillebælt, Kolding Fjord og kystlandskabet til et endnu større aktiv for os alle sammen, gør det endnu mere synligt for os alle sammen, at vi har det her fantastisk smukke område. Og det er jo et helt fantastisk område. Det er et rigtig dejligt og naturskønt område, og det er naturvejleder Ea Vestergaard enig i. Lillebælt er jo et sted, hvor vi har rigtig mange sjældne fisk, og vi har et skønt, skønt naturområde med nogle østkyster. Det hedder det vist ikke, men hvor vi har træer, der falder ned over stranden, og det er et meget, meget unikt sted i Danmark. Den nye godkendelse af naturparken har stor betydning for området. Altså nu hvor vi bliver godkendt, så er det jo kulminationen på 4 års arbejde, hvor vi har arbejdet på at blive en naturpark og få godkendelsen inden. Så det glæder vi os meget over. Under vandets overflade finder man de sundeste ting. Det er fisk, og dem har Ea fanget, så folk kunne smage lidt godt fra Lillebælt. Børnene hop, de har bagt boller med tang, og de har fange fisk. De har lavet som de laver på bålet op, og så har 7. B fra Brandbøl skole lavet krabbesuppe. Så der er rigtig mange muligheder for at få lidt at spise. Træk en gammel sweater på, hold lad bare skægget stå. Det er en god idé at starte på en frisk, sæt madning på råd og tag med ud og fisk. I dag er det nok lige lovligt køligt vejr at fiske i, selvom opfordringen fra sangen lyder til det. Men til sommer er det til at holde ud, både for fiskene og for dem med snøren. En godkendt naturpark vil sikkert give mere aktivitet i fremtiden på Løveøje Strand, men for hvilken målgruppe? Fremover burde der komme flere fiskere herude, men det er ikke dem. Det er faktisk dem, der går langs med kanterne, og dem, der kunne finde på at snorkle herude. Det er dem, vi synes kunne være sjov at have med at gøre. Det sagde Ea Vestergaard, der er formand for Naturparkrådet. Derefter gik turen ud af anlægsbroen for at komme ombord på skibet, der ankom til Løveøje. Imens det ligger til kaj, kan vi jo passende høre om krabberne. Krabben den lever i Nordsøen og i Østersøen, hvor de ofte lever på lavt vand fra 1-10 meter. Hvor de små krabber lever på det laveste vand, og de større på det dybere vand. Strandkrabben findes især, hvor der er mange sten og muslingebanker, tangbælter. I disse områder er der mulighed for at skjule sig, og føden er lidt tilgængelig. Man kan kende en krab på dens rødbrune exoskelet og dens 10 ben. Dens rygskjold er trapezformet, og hovedet er værket sammen med rygskjoldet. Den har 2 øjne, der sidder på nogle små stilke, og man kan kende han og hun ved, at hannen er trekantet hernede, når man vender den om bryggen, og hunden er mere rund i det. Strandkrabben den er stort set altædende. Mellem sten og planter finder den forskellige muslinger, strandsnegle, rejer, tanglopper,
tangelus, fiskeæg og fiskelarver. Når en krabbe skal vokse, så bliver dens rygskjold for småt. Så den har et rygskjold indenunder, som den skal skifte til. Og det gør den ved, at den tager alt blodet ind i kroppen, og så begynder så svulmer dem op. Og det skaber simpelthen en revne i det gamle skelet, som den kan bakke ud af, når den har gemt sig. Og så gemmer den sig et par dage, hvor den venter på, at sit skjold er vokset ordentligt ud igen. En voksen krab kan skifte skal omkring én gang om året, mens de i det første leveår skifter en krabbe skal fra 14 til 17 gange om året. En tur på skolebænken med læring om havets kryb fik vi her fra Mads og Mikkel. Lad os se, hvordan det går ude på anlægsbroen med den tur, som borgmesteren snart skal ud på. I am sailing home again, across the sea. Skibet sejler ud på det store Lillebælt, og derude et sted skal de tre borgmestre fra trekantområdet, altså i fællesskab, dumpe den store sten ned i vandet, som symbol på, at Naturpark Lillebælt nu er blevet indviet.